Hej allesammen og velkommen til den her lille video. Jeg er rigtig ked af, at jeg er en psykopat stor douchebag med briller lige nu. Jeg tager dem lige af, men så får jeg nemlig solen i øjnene, så det gider jeg ikke. Pointen er, at jeg er sammen med Benjamin, min fætter, som står et eller andet sted her. Jeg kan ikke se en skid, fordi jeg lige har lort. Der står han. Der. Men blandt andet i den her video, så vil vi måske spille lidt fodbold, tror jeg faktisk. Fordi at, jeg har ikke spillet fodbold siden 7. klasse. Og siden NL Party. Hvor vi, ja. Kom nu. Skyd. Kasker stadig nok ham. Slap af. Ja, jeg tør ikke. Kæft. Det er lige det sidste træk. Siden der. Nice. 10 ud af 10. Fuck! Som I kan se, så er jeg sgu nok ikke lige så vant til det kondi her. Jeg kan faktisk heller ikke tåle at ligge i sådan noget græs her. Skulle jeg bare nyse alt muligt. Hvor er vi henne nu? Holland. Hvad? Jeg lugter svin. Det gør jeg også, ved min. Hvorfor er du også der? Det gør også, at alle mine venner synes, det er mega mærkeligt. Nej, det er sjovt, jeg har ikke med dig. Nej. Jeg hader folk, der spiser is, jeg som dig. Okay. Jeg tager alt det der udenom først. Det gør jeg også. Det er sådan, man skal spise is. What the fuck? Og det var vores arme, de er over hinanden. Det lukker mærkeligt. Hvad? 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 Hvad er det der? Jord. Det er bare mærkeligt. Det plejer at være sådan noget karamel der. Det er sgu andet på, hvorfor en is det er, din spasser. Jeg er ikke nogen spasser. Det er jordbær. Så tror du så stille det kan blive, når man får noget at æde. Hvad fanden er den så ud? Den skal jeg fucking pæne. Kan du tyk af is og sådan der? Nej, jeg fyrer hovedet. Fuck, det er godt. Prøv at gøre det. Nej. Gør det. Nej. Tør du ikke? Jeg er allergisk over for det. Hold da kæft, nå. Jeg er altså lidt mere sej end Benjamin, fordi jeg kan tykke af den. Fordi Benjamin han er mega svage tænder. Og mega dårlige næver. Jamen, så kommer jeg til at bide i den her pind her. Så dør jeg bare. Hej Carsten. Jeg tror, der er noget misforstået, for jeg hedder Carsten. Gør du ikke det? Hvorfor kalder du mig så Carsten, hvis jeg ikke ved det? Jeg sagde bare hej til en, der hedder Carsten. Hvad? Jeg sagde bare hej til en, der hedder Carsten. Hvor er vi på vej hen? Holland. Lige nu der er vi på vej hen til vores bedsteforældre. Og vores bedstemor og bedstefar. Så for lige at køre noget margræs. Wow, der var en due, mand. Så er vi landet hos mine bedsteforældre. Og Benjamin kører margræs lige nu. Åh, for helvede, fik lige dyr i øjet. 2 sekunder. Kør den chanel. Nej. Ej, nej. Og nu er den der på. Ej, Noah. Noah, den chiller for sygt. Men vi lige udgå en tur med Noah, som er Benjamins hund, som... Hvis I følger med på Instagram, som faktisk stjal min cap og ud rigtig meget af den. Så nu har jeg faktisk ikke nogen cap mere. Det I ser nu, det er en illusion. Noah?
Ej, Noah, hvad laver du? Noah, det der, det er brand, eller?